kiss for you. Halløj! Hvad så dernede? I er simpelthen for seje, ja, der ser videoen. Hold da op, hvor er det sådan en fed feedback, vi fik på sidste video. Ja, det er så nice. Altså, vores nye serie der, som hedder Det Rige Liv, det er så fedt at se, at I kan lide den. Og allerede i morgen, der kommer næste afsnit ud, som bliver så sindssygt. Lige præcis. Men ved I, hvad vi skal i dag? I dag der skal vi simpelthen prøve noget parkour, men ikke bare normalt parkour. Det er troll parkour. Lige præcis, og det bliver så vanvittigt. Det bliver vanvittigt. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske, men vi ved bare, at det vi skal spille, det er parkour. Og så kommer der til at ske alle mulige crazy ting, som vi, ja, som vi ikke aner til. Du banker hovedet ind i væggen, eller hvad? Men... Og kom så! Det er fordi, jeg har hørt, man bliver klogere af at banke hovedet ind i væggen. Emil, du bliver ikke klogere, du bliver bare dummere af det. Nå, jeg er kommet til at bytte om på tingene. Oh, ja, Gud. Det tror jeg også. Men jeg spørger mig om et spørgsmål med et regnestykke, så skal jeg se, om det er gået ud over mig. 2 plus 2. 1. Nej! Men... Emil. Men i hvert fald, så bliver det også sjovt, fordi at vi skal nemlig finde ud af, hvem der er parkour, eller rettere sagt, troll parkour master. Og det skal I derude hjælpe til med. Tryk på knappen igen for at spille. Så kommer de her frem, troll parkour. Det er troll parkour. Det står rigtigt der. I skal nemlig hjælpe os med at finde den perfekte parkour master. Og det er godt der, at I skal skrive ned i kommentarfeltet enten Mikkel eller Emil, som skal være parkour master. Og så tæller mig og Emil nemlig alle kommentarerne op for at se, ja, hvem der har fået flest stemmer. Så smid en stemme ned i kommentaren. Altså bare skriv en af vores navne. Vi starter nu, Emil. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Det ligner en ganske almindelig parkour indtil videre. Men ja, det bliver rigtig, rigtig svært det her. Nå ja, by the way, vi håber, at I vil smide et like på den her video. Ikke også, Emil? Oh, ja, nu skal I lige høre noget. Okay, hvis jer derude liker, og vi kommer op på 1000... Ej. Hvad sker der? De troller os, Mikkel. Okay, hvis jer derude liker den her video, så videoen kommer op på 1000 likes, så tager Mikkel en prinsessekjole på i næste video, eller en af de kommende. Hvad Emil? Ja, det er, og jeg tvinger dig inden. Ej, hvad? Ej, hallo? Simpelthen. Ej, hallo. Okay, ej, det tror jeg altså ikke helt på, Emil. Vil du ikke gøre det for seerne, Mikkel? Jo. Men, ej, jeg er død. Sådan der, okay. Nå, men tror I, at jeg kan... Okay, så lad os se, om vi kan ramme 1000 likes. Så skal jeg nok tage en prinsessekjole på, Emil, hvis det skal være på den måde. Ej, ja, det kunne bare være så mega fedt. Ja, så jer derude, smid lige et like. Oh, ej, nu flytter I jer slimes. Yes! Klarer den? Jeg klarer den ikke. Okay, det her, det er på en måde teamwork. Så den her gang gjorde jeg sådan, så vi kom i næste... Den er svær, den her. Den er jo... psykosvær. Emil, det ser ud til, at jeg gør det. Ej, gå lige ned og like videoen. Det tager sådan... Jeg så nogen af jer skrev, at det tog et halvt sekund eller sådan noget. Et sekund. Ja, lige præcis. Det kunne være så fedt. Det kunne være så nice. Og så i morgen, der kommer der et nyt afsnit ud af Det Rige Liv, hvor vi er i millionærbyen i Minecraft. Yes, lige præcis. Og når jeg, by the way, der er jo kommet nyt merch på vores hjemmeside. Der er kommet nye trier, trøjer. De er der ikke har opdaget det endnu. Og det er, ja, de ser sådan her ud, som I kan se på skærmen lige nu. De er så fede. Vi er så glade for dem. Og ja, tak til jer, der også har taget sig godt imod det indtil videre. Men hvis I godt kunne tænke det, så er der selvfølgelig link nede i siden til vores, eller nede i beskrivelsen til vores hjemmeside. Og ellers kan I også bare klikke lige her oppe i højre hjørne for ja. Klik op i højre hjørne. Og hvis man køber begge to, altså både den grønne og den blå, så får man autograf med. Ja. Det har vi sådan bestemt. Lige præcis. Mikkel, jeg klarer den måske. Ej, hallo Emil, det er ikke færre det der. Nå. Okay Mikkel, laver jeg lige en beslutning for os. Så. Ej, så falder jeg ned. Okay, go. Okay, der er altså 25 forskellige level. 25 forskellige level. Det tør jeg ikke. Ej, yes, jeg klarer den. Hvad skete der? Hvad skete der? Der fjernede bloksene. Under mig blev fjernet. Ej, hvad sker der, Mikkel? Det er jo totalt troll parkour. Prøv at se, hvor mange af de der guardians der er. Please, det grømmer. Please, det grømmer. Okay, Mikkel, det sker nu. Du bliver Au. Au, nej. Ej, hallo. What? Hvad sker der? Ej, det er ikke fair, det der. Det Mikkel, kan du ikke lige fortælle mig, hvornår jeg bliver slået af den her? Okay, det gør du. Nu. Åh. Du overlevede. Kom så, kom så, please. Nej. Nej, der er langt derovre. Der. Kom så, du kan godt, Mikkel.
gør det for vores hånd. Oh my god, yes, high five. Yes. Oh, yes. Yes, det er mig først. Okay, så indtil videre, så har vi begge to klaret en hver. Kan man ikke sige det? Ej, nej. Indtil videre, så ser det faktisk ud til, at vi begge to er lige gode. Husk da at skrive ned i kommentarfeltet, hvem I synes skal vinde. Yes, vi kigger alle jeres kommentarer, og skal nok også faktisk på sidste video, der svarede, der svarede vi på næsten alle kommentarer. Jeg tror faktisk, vi svarede på alle kommentarer. Så skriv kommentar, så skal vi nok også svare på en masse. Jeg hopper altid for kort her i. Gør du det? Ja, ej, sådan der, okay. Nej. Ej, Emil, det er ikke godt. Hvad laver du? Nej. Ej, Emil, du skal ikke vinde den her over mig, det skal du ikke. Okay, der ramte jeg dig sådan rimelig meget. Du er sådan, du gør næsten sådan, så jeg kom mega langt. Jo, ja. Jeg kan aldrig få den der dernede. Skal vi skip? Nej, jeg... Jeg landte på den, Emil. Det skal du fail. Kom så. Emil, nej. Fordi det her, det er for... Den? Det her, det er for vores skyld, Emil. Jeg er et tak fra. Okay, er du klar? Ja, what? Okay, er du klar igen? Ej, jeg kunne ikke... Ej, nej, hvad sker der? Hvad sker der? Ej, Det gør en totalt så syg, det her. Okay, vent. Det var totalt troll, det der. Sådan der. Oh my god, jeg er nået langt. Ej, Emil, klarer du den bare sådan i første hook? What? Please, ikke sige, du klarer den. Nej, jeg var så tæt på. Ej, der er flagmus over det hele. Ej, ja, så er det mig. Jeg klarede seriøst lige sidste bane i første hook. Det er jo sindssygt, Emil. Så prøv at se mig her, Emil. Ja, prøv lige at holde pause, og så kig bagud. Okay. Hej. Emil, jeg troede lige, at du ville komme for at skubbe mig ned. Ja. Nej, ej, det der, det er alt for creepy. Ej, Emil. Nej, vi skyder den sådan nogen ud. Hvad er det der? Emil, jeg fløj lige. Vi flyver. Hvad sker der for dem der, Mikkel? Kan du også videre? Okay, jeg tror, det er sådan noget der med, at... Jeg ved ikke, hvad det er der. Kom så, ram mig også. Hvad er det der? Ej, Mikkel, hvad laver du? Jeg kører parkour på den måde. Ja, Mikkel, se mig. Det gør... Ej. Det er faktisk sådan... Den er mega svær, den her parkour, men jeg tror, jeg har fundet ud af den. Stop. Ikke mere af det der. Man dør jo af den. Ja, selvfølgelig dør du af den. Emil, jeg har den. Legit, jeg har den. Kom så, ram mig en eller anden. Yes, Emil. Jeg klarer den. Oh my god. Nej, det her, det er helt sort. Det er helt mørkt, det her. Man kan ikke se noget som helst. Så er der sikkert sådan en hul eller sådan noget i det lige pludselig. Ja, 100%. Hvor er trollen i det map her? Hvor er trollen? Jeg kører det bare som en leg. Ja, jeg vil komme først, Emil. Ej. Hvad var det? Hvad? Det var sådan, okay, jeg tror trollen i den der, det var, at der ikke var nogen troll. Og så bliver man sådan helt overrasket. Jeg hader hegnparkour. Det er noget af det værste. Prøv lige at tjekke mig ud, Mikkel. Nej, Emil, please. Du skal ikke, Emil. Yes. Hvorfor er du så sindssygt til parkour? Yes. Jeg bliver bare stående, fordi jeg vidste, du vil klare den. Så, ej. Det er min. Nej. Oh my god. Sindssygt svær parkour, det var. Wow. Det var jo nærmest en troll i sig selv. Ja, det tænkte jeg også. Det var altså vildt svært, den der, Emil. Det var den altså. Jamen, jeg faldt også på den. Nå, okay. Ej, Mikkel. Ja. Gud. Nej. Mikkel. Ja. Jeg tænkte sådan på, hvis du måske kunne give mig en diamant. En diamant? Hvorfor en diamant? Fordi sådan en kunne jeg godt tænke mig. Sådan en kunne du godt tænke dig? Ja. Sådan der. Okay, vi kører lige. Hvordan er du nået helt derover? Okay, jeg vil gerne lige hurtigt gøre noget, som beviser, at jeg er sindssygt til parkour. Der, 360. Der. Okay. Gud, Mikkel. Okay, sådan. Ej, vi skal parkour på kaktusser. Ej, det plejer jeg altså ikke at være så god til. Nå, man bliver ikke skadet. Nej, jeg troede lige, jeg kunne skynde mig. Jeg troede lige, jeg kunne være sådan lynhurtig i forhold til dig. Sådan lynet med queen, bare wow. Lynet med queen. Wack, wack. Yes. Nej. Stop. Kom så, Mikkel. Sådan. Jeg kan ikke se noget for dig. Indsæt action musik. Ej. Okay, det døde også. Ej, jeg får også. Ikke meget længere. Sådan der. Det er kø. Ej. Hvad så?
Ej, jeg kunne ikke se noget for dig. Ej, dang it. Emil, jeg klarer den her før dig, det gør jeg. Det her, det er min bane, Emil. Au. Hey, brak en abra, nu fejler du. Okay, det gør du så ikke. Please, please, yes. Nej. Okay. Okay, den der, den skal man nok lige... Hvad er det for en troll? Hvad er det legit for en troll? Når sådan nogle gange, så er der sådan total jump boost, og andre gange, så er der ikke. Hvad er det for noget? Sådan der, okay. Nej, den er jo svær. Altså, jeg klarer den sådan rimelig godt, synes jeg. Det kan jeg overhovedet ikke. Kan du ikke det? Overhovedet ikke. Kom så, Mikkel. Du er næsten i mål, Mikkel. Okay, du tager den bare, Mikkel. Okay, vent. Hvad hvis jeg taber den her nu? Det gjorde jeg ikke. Ja! Sådan, Mikkel. Godt. Yes. Ej, der er sådan en... Snibbold. Emil, kom. Ej, hvad sker... What? Jeg bliver ikke ramt. Okay, der bliver jeg ramt. Yes! Nej, Mikkel, nu kommer snibbolden igen. Jeg vandt den der også. Men må man ikke røre det røde, eller? Ej, og det skifter. Hvad? Okay, hvad sker der for det her? Hvad? Jeg holder lige øje her. Mikkel, jeg har pause herude. Vent på, at den skifter igen, okay? Den skifter. Nu, løb. løb. Kan du nå det? Det tror jeg. Oh my god, jeg nåede det. Yes. Hvor er det sindssygt lavt. Sådan der. Go, Mikkel. Yes. Ja. Du kan faktisk vinde den der. Det var et langt hop, det jeg lavede der. Go, Mikkel. Tak, Emil. Jeg gør det for os. For os alle sammen. Jeg gjorde det. Okay, det går altså. Ej, det er slime. Ej, okay, jeg kan slet ikke. Jeg kan slet ikke finde slimes. Det er noget af det værste. Ej, what? Det er svært. Sådan virkelig svært. Man regner slet ikke med, at det er så svært. Det er fordi, når man lander for slime, så hopper den bare videre. Nej, hvor er det sindssygt svært. Hvad er det der for noget? Okay, Mikkel, nu gør jeg lige noget for os, okay? Ja. Ej, det var godt nok tilfældigt. Ej, stop. Ej, der er et skelet. Okay, det er sindssygt skelet, den der. Der er to skeletter nu, Emil. Nej. Okay, det er jo umuligt med sådan nogle skeletter der. Ej. Det var ikke med vilje. Det var virkelig ikke med vilje. Ej. Sådan der. Det var virkelig ikke med vilje. Kom så. Go. Ej. Nej. Jeg kan slet ikke ramme derovre. Okay. Ej. Han hjalp mig. Han hjalp mig legit. Det er da genial. Ja, ikke? Altså sådan... Yes! Jeg gjorde sådan, det, Mikkel. Jeg vil ikke hele. Hvad da? Der er sådan en blaze. Er der... Nej, ikke blaze. De er sindssyge. Jeg løber oven i dig. Go. Nej! Ej, hvor er det... Det er virkelig... Altså, det bliver svært. Sådan virkelig svært. Jeg vil ved med, at jer, der sidder med, I vil bare kunne løbe igennem den her på første forsøg. Det kan jeg ikke helt, desværre. Sådan der. Den kan jeg godt. Kom nu. Nej. Så hele vejen forfra. Hvor er det trist. Jeg blev ramt af den der blaze, Mikkel. Du er fuldstændig on fire lige der. Kom så. Ej, hvad sker der? Jeg rammer også hele tiden lige der. Nu er det nok. Jeg tænkte nok, du ville gøre det. Nu er jeg også bare totalt ild. Hvad sker der lige for de skills af wax? What? Det er svært det her. Hvad hvis jeg gør sådan der direkte på? Det kan jeg ikke. God. Daniel, hvad sker der? Okay, det er fuldstændig til grin, det her. Sådan der. Aha. Go! Okay. Sådan der. Nej, hvad sker der? Ej, det kan jeg ikke have, det der. Stop med det der Halloween. Jeg ved ikke. Hvor skal jeg løbe hen? Kan vi ikke tage den af? Vi kan ikke tage den af. Stop. Sådan der, okay. Derover til. Der, jeg løber bare efter dig, Emil. Så er det nemt nok. Så får du der. Du løber efter mig. Vi falder bare ned samme sted der. Ej, det gjorde vi også der. Nej, men. Vi falder ned samme sted hele tiden. Jeg klarer den for os.
Yes! Oh, for what? Hvad sker der? Ej, hvad er det her lige? Hvad er det her? Ej, Emil, det er direkte snyd, det der. Du skal jo bare kur. Det gør jeg også næsten. Hvad sker der, Emil? Yes, du klarer den. Ej, der er ild. Emil, det er varme fra kur. Plader det her. Nej, dang it. Okay, hvad hvis vi gør det sådan her? Ja, i F5. Ja, det tænkte jeg også. Det hjælper faktisk lidt, måske. Nej, dang it. Ej, okay, det er fuldstændig åndssvagt, det her. Sådan der. Sådan. Nå, er det ikke noget med, man skal gøre sådan et eller andet? Jo. Okay, prøv at hoppe, Emil. Hop op i luften, så skyder jeg dig. Okay, jeg skal... 3, 2, 1, skyde! Ej, hvor er det sindssygt. Ej, det der, det er det samme, det er det samme. Er det ikke det? Og jeg tror, vi skal afkode den der. Så hvis vi gør sådan der... Hvad? Sådan der, sådan... Okay, det er fuldstændig åndssvagt, det her. Sådan der. Ja, vi har klaret den, Emil. Sådan, Emil. Hej far. Ej, der er fyrværkeri og alt muligt. Ej, seriøst, prøv lige. Okay, jer der ser med, skriv ned i kommentarfeltet, hvem af mig og Mikkel I synes har vundet. Så læser vi alle jeres kommentarer igennem, tæller sammen og finder ud af, hvem I synes, der skal vinde. Yes, og så det er vigtigt, så... at I skriver enten Emil eller Mikkel nede i kommentarfeltet. Ja, og så like det lige videoen, så vi kan komme op på de 1000 likes, og så Mikkel kan have en prinsessekjole på. Ej, jeg tror lidt, du havde glemt det. Ej, så skal jeg have den på i det rige liv i morgen, Emil. Ja, eller i... millionærbyen, så skal jeg have den der kjole på i millionærbyen. Ej, Emil, jeg kan ikke gå rundt. Blandt alle de rige folk i byen. Ej, hvor genialt. Ja, like videoen, please. Nej, okay. Det skal så meget være Mikkel, der har den på. Hvorfor ikke dig? Okay. Ja, så må vi se, om den får 1000 likes, den her video. I hvert fald, så endelig gå derned og tjek linket ud nede i beskrivelsen til vores hjemmeside, triagaming.dk, hvor der er kommet de 2 nye trøjer. Det kunne være mega nice, hvis I ville tjekke det ud. Og så husk på at se vores endnu et afsnit af vores nye serie, Det Rige Liv. Det kommer ud i morgen klokken 2. Så hold lige øje der, altså klokken 14:00 præcis. Der kommer det ud. Og så subscribe dig lige på kanalen. Det kunne være så fedt, fordi så kommer du nemlig med i Trier-familien. Yes. Vi er den stærkeste familie på YouTube. Lige præcis. Og i hver video, der nævner vi jo en af jer derude, som har subscribet på vores kanal. Der giver vi altså et shout-out. Og og I kommer op på skærmen. Ja, lige præcis. Og den person, som kommer op på skærmen i dag... Hvem er det? Hvad du sagde der? Okay, er du klar med nogle trommevivler? Dino-rytteren, der skriver, I er vildt gode. Tusind tak, Dino-rytteren. Ej, men husk på i hvert fald at subscribe på vores kanal, på den der røde abonner-knap og på klokken, hvis du godt kunne tænke dig, at jeg kommer med i Trier-familien og få et shoutout, så gør det. Og så kan du subscribe til vores kanal, ellers ved at trykke lige her, og så se lige vores anden video. Den er mega cool, klik på den og se den lige her. Yes. Og så må I have det rigtig godt jo. Ja. Vær god mod hinanden. Der skal være plads til alle jo. Vi ses i morgen. Hej. Hej.